Jeg hedder Marian, og jeg er 47 år, og jeg er kommet her, fordi jeg har mange kroniske smerter. Jeg har været i en ulykke for mange år siden, og er blevet stivgjort i ryggen, som ikke har virket, hvorefter mine skuldre er blevet ødelagt under operationen. Og min dagligdag har været smerter fra morgen til aften på metadon 3 gange dagligt. Og sover ikke om natten, kan ikke gå på indkøb med mine børn eller en shoppetur eller noget som helst, uden jeg ligger i bilen og græder på vej hjem. Ligger i min seng kl. 8 hver aften af smerter. Forstoppelse, kronisk forstoppelse i 5 år. Det er 5 år siden min operation. Og jeg var her i fredags, skulle prøve nogle nye ting. Min første behandling, og jeg var meget, meget træt, da jeg gik herfra. Men da jeg kom hjem, blev jeg ligesom fyldt med energi, som jeg ikke har været i 5 år. Og var glad og positiv, og så mig selv gå på stranden lørdag morgen og synge, det er den dejligste morgen i 100 år. Det har jeg heller ikke gjort i 5 år, tror jeg. Om natten sov jeg plejer at vågne 30 gange om natten, og skal vende mig selv i smerte, og løfte mig selv rundt, nærmest grædende, fordi jeg har så ondt. Natten mellem fredag og lørdag vågnede jeg stadigvæk, men kunne vende mig uden problemer. Lørdag gik det også stadigvæk meget bedre. Min afføring har været normal siden i fredags, hvilket er helt mærkeligt. Normalt så kan der gå 14 dage, inden jeg kommer på toilettet. Og her har jeg været på toilettet hver dag. Normalt, når jeg har gået 14 dage, og så kommer på toilettet, så lider jeg af diarré 2 dage efter, hvor jeg ikke kan bevæge mig væk fra et toilet. Og nu har jeg 7-9-13 haft normal afføring siden i fredags, og i dag er det mandag. Jeg har også haft rigtig mange smerter i min fod igennem de sidste 5 år i hælen, og det mener de var en hælspor, og jeg blev opereret for mindre end et år siden, men det har ikke hjulpet, og jeg har haft så voldsomme smerter, så når jeg vågner om morgenen, kan jeg ikke træde på foden. Den kan ikke engang ligge på sengen, fordi det går ondt i hælen og hele vejen op igennem benet. Efter jeg var her i fredags, på trods af, at der ikke blev arbejdet på foden, så har jeg kunne stå op og sætte foden direkte i gulvet. Selvfølgelig har det gjort ondt, men jeg har kunne gå rigtigt, og den har ikke haft de samme smerter overhovedet, siden jeg var her i fredags, og nu er det mandag. Things you can't begin.